binder træerne et tæppe af tråd, et skrøbeligt skjold. Kryb kravler, snor sig rundt, kribler. Vi har intet sted at tage hen, hvis I stjæler vores hjem. I har glemt, hvad en fælde betyder. By og havn. I er en invasiv art, der er indført et sted, hvor den ikke er naturligt hjemmehørende, og hvor den spreder sig aggressivt og forstyrrer den økologiske balance. Jeg forstår det ikke. Nu har jeg levet fredeligt her i mit lille vandhul i mange, mange årtier. Men af en eller anden grund, så vil de der væsner, som har to ben og som ikke er særlig gode til at hoppe, de vil nu have mit vandhul. Vi bor her. Vi lever her. Vi hører til her. Vi har ret til at være her. Jeg er en snegl, som boede på Lærkesletten. Jeg er en snegl, som boede på Lærkesletten. Jeg er død, men mit sneglhus er nu på Lærkesletten, klar til at gå tilbage til jorden. Vi snegle er en refleksion af Lærkeslettens økologi. Lærkeslettens økologi er en refleksion af det danske samfunds økologi. Det danske samfunds økologi er et billede af vores jords økologi. Og i dag vil du definere det ved din beslutning. Becoming a bee. Put din tommelfinger over din øre, din pegefinger over din øjenbryn, og de to næste fingre på hver side over din øjne, og din lille finger under din næse. Og så kan du starte med at summe. Vi er arterne på Lærkesletten. Vi bor her. Vi lever her. Vi hører til her. Vi har ret til at være her. By og havn. I er en invasiv art. Nu er jeg ledet. I er en invasiv art. I bor her. I har glemt, at vi har endnu spredere sig. Vi bor her. Vi hører til her. På grund af det, som vi hører til. Vi har ret til at være her. Vi hører til her. Vi er arterne på Lærkesletten. Vi bor her. Vi lever her. Det danske samfundsøkologi. Vi hører til her. Vi har ret til at være her. Vi har ret til at være her. Det er det, vi hører til her. Vi lever her. Vi har ret. Ingen ejer vind. Ingen ejer økosystemet. Vi har ret. Vi lever her. Vi bor her. Vi hører til her. Vi har intet sted at tage hen, hvis I stjæler vores hjem.
Bævreasp er et socialt træ. Forskningen tyder indtil videre på, at træerne sender beskeder til hinanden via deres og forskellige svampearters underjordiske rodnet. Og jeg kan ikke lade være med at forestille mig, hvilke samtaler bævreaspetræerne på Amagerfællet har med hinanden, mens de står der og blafrer med bladene i vinden. Vi bor her. Vi har ret til at være her. Vi lever her. Vi hører til her på Amagerfællet, hører jeg dem sige.